Ja, god aften. I dag ska vi pröva på att baka danske vinerbröd. Oh, det är dejligt! Ja, den är dejlig. Ja. Och därför säger jag välkommen till min gamle, gode vän, den danske hovbakaren Preben Kastrup från Dronning Margrethes gamle bageri i gamle Kagerup i gamle Danmark. Välkommen, Preben! Dags, Preben! Ja, nu ska vi alltså begynna då och baka. Ja, men först så tar vi en lille en. Ja, det gör vi sko sagtens. Ja. Yeah. Hver gång. Skål! Ja, det var dejligt. Ih. Ja, og då skal vi altså begynde at bage. Ja, her har jeg degen. Ja, goddag. Ja, goddag, ja. Ja. Og her har jeg en bajer. Den ser fandeme dejlig ud. Den skal vi fandeme drikke senere, du. Det skal vi gøre, Preben, ja. Og hygge os rigtigt. Ja. Og har pillet og rejer og rødgrød med fløde og damer, Preben, ja. Men, ja, det bliver dejligt. Men først tager vi en lille en. Ja, det gør vi sgu. Ja, det gør vi sgu. Har du rent? I vores siden. Sådan, ja. Så tager vi den, ja. Ja. Det var dejligt. Ja. Og nu skal vi altså begynde at bage igen. Nej, det skal vi ikke. Skal vi ikke begynde at bage? Nej, nu skal vi have en lille en. Ja, det skal vi have. Ja. Ja. Sådan kommer den. Ja. Siger du. Det. Skål, du gamle! Ja, skål, du gamle! Og nu skal vi bage. Ja. Nu skal vi bage, du! Ja, men hvad er det så, du gør? Jeg brøvler! Jeg brøvler, siger du! Sådan! Brøvler du? Ja. Det er tungt arbejde. Man må have en lille en. Ja. Ja. Og Ivor blev jeg træt i mine arme, du. Ja, ja, så tager vi en lille en. Det skal vi ikke have mere. Ej, kun en lille en. Ja. Ja, sådan. Ja, du. Ja. Så var det prøvlet og snuset og fikst og færdigt. Ja, de ser dejlige ud. Skal vi have en? De ser dejlige ud. Ja, ud. Men så må vi have en lille en kagesnaps. Nej, det skal vi ikke have. Skal vi ikke have en kagesnaps? Vi skal ikke have en lille en, vi skal have en stor en. Skal vi have en stor en? Ja, det skal ja, vi sgu sagtens færdig med. Hver gang. Ja, hver gang. I, den var stor, du! Men så må vi sige til de svenske siger, at det går naturligvis lige bred med et alkoholfrit alternativ, som renet. God aften.